snart 5 år siden, at jeg startede med at følge Masio og Robas historie. Det var dengang, jeg troede, at adoption udelukkende var en god gerning for børn, der behøvede forældre, og forældre, der behøvede børn. Men det, jeg blev vidne til, var ikke den historie fuld af glæde og håb, som jeg havde forestillet mig. Men i langt højere grad en historie om brudte løfter, knuste drømme og stor sorg. Vi kan ikke give hende det, hun har brug for endnu, for vi har ikke mere at give af. Tilbage i Holbæk mødte jeg, hvad jeg synes lignede en velfungerende kernefamilie med 2 velintegrerede børn. Men Gert og Henriette fortalte, at de havde store problemer med Masio. De mente ikke, at hun var i stand til at knytte sig følelsesmæssigt til dem. Altså hun er jo så gal på de mennesker dernede, det er klart. Hun er så gal på sine biologiske forældre over, at de har gjort det mod hende. Selvfølgelig er hun det. Og hun er så såret og har så ondt, og er så ked af det, men også rasende et sted. Samtidig med, at hun jo også hellere vil være der. Hun vil også hellere være der. Selvfølgelig vil hun det. Det er hun også sagt. Det siger hun stadig. Jeg vil gerne tilbage der, hvor jeg kommer fra. Jeg vil gerne være der, hvor jeg kommer fra. Der, hvor jeg er født. Der, hvor jeg er født, sagde hun. Ja, jeg vil bo der, hvor jeg er født. Gert og Henriette følte sig magtesløse, og de havde i lang tid forgæves forsøgt at få hjælp i form af støtte fra kommunen. Nu havde de endelig fået bevilget en aflastningsfamilie, hvor Masio kunne være hver anden weekend, og derudover en psykolog, der skulle supervisere dem i deres håndtering af Masio. Så det jeg oplever lige nu, det er, at jeg gør simpelthen det. Jeg bruger den her. Ved du hvad? Hvis du arbejder med, så får du mig. Hvis du arbejder imod, jamen, så er der bare ikke noget. Fordi at jeg vil ikke være sammen på de betingelser, når hun kører med klatten over for mig. Det vil jeg bare ikke. Hvis hun kigger på mig på en eller anden dårlig måde, jamen hun ved jo, hun gør alt det her, jeg har fået at vide 100 gange. Jeg spørger hende ikke om det mere. Jeg konstaterer bare, okay, du er der, jamen, det gider jeg bare ikke. Så kan du komme tilbage, når du er klar til at være sammen. Og det er en kærlig handling, Ja. at du gør det. Ja. Fordi den anden overvældende, overgrænsende kærlighed, Ja. den tager kærlighed. Ja. Jamen altså, jeg må sige, jeg er jo glad for, at de siger, at jamen, der skal noget aflastning til. Så der handler jo om simpelthen at få skånet jer selv, så I kan gennemføre det der maratonløb. Og det er jo der sådan noget som aflastning kommer ind. Men hun skal ikke være så længe hos aflastningsfamilien, at hun tænker, at det er da fedt nok. Så hun måske når så langt ind i overleveren, at nogen kommer hjem, så siger hun, at jeg skal nu hjem til jer igen. For det nu gør ondt i jer. Ja. Det er derfor, det skal ikke være en slaraffenlandsfamilie. Nej, det skal nemlig Nej, ikke. det skal det. De skal. Og det kunne jeg bare mærke. Altså, jeg tænkte sådan, ej, nu er det bare mig, der kører lidt rundt. Men jeg kunne bare mærke, nej, det er fandme ikke det der med, at nu skal vi rigtig Og det er også det. Hvis der er nogen, der vil lave slaraffenland, så vil de få en i 14 dage, så kan det være, de holder op. Ja. Masio havde haft sit første ophold i den aflastningsfamilie, kommunen havde anvist. Formålet var at give Gert og Henriette et pusterum, og det overskud, de syntes, de havde brug for. Kan jeg bare cyklen på plads?
Godt, du vil få med noget? Nej, det behøver jeg ikke. Jeg tager det her. Ja, hun ser ikke så godt ud, synes jeg. Nej, men det er fint nok. Ja. På en måde. Ja, det er rigtig godt. På en måde. Så. Hun ser godt nok dårlig ud, mand. Det er fandme sørgeligt. Ja. Jeg siger, hun ser dårlig ud. Ja. Eller det der med, jeg er nødt til at sige til hende. Det er en aftale, at du skal ikke vaske hendes tøj. Fordi jeg vil ikke have den lugt ind i huset af hende. Du har ikke lavet en aftale med nogen, hun ikke skal vaske. Jo, det sagde Du jeg sagde til. til hende, at du behøver ikke at vaske det. Og så siger hun, du får det af beskidt hjem, sådan er det altid. Jeg kan lugte det, at det er Ja, vasket. men hvis hun gerne vil vaske det, så lader hun det vaske det. Jeg gider ikke den stank ind i huset. Jeg kan ikke tage det. Så siger hun, at hun har fået sin egen køkkenhave derude. Så nu kan hun jo se næste gang, når hun kommer, hvor meget der er groen, hvor meget det vokser, og hvad der kommer frem i køkkenhaven. Det var ikke det, der var meningen. De har ikke snakket om, at de ikke vil lave køkkenhave. Altså, det har vi jo slet ikke været inde på. Nej, men så kan hun sige hver gang næste gang. Jamen, det hun kan kommer. hun da. Ja, og gå nu ind, jeg kommer. Jeg bliver pissur, kan jeg mærke. Jamen, altså, jeg overgår ikke gå ind i det der. Det er lige præcis det, Svend Erik også sagde. Hun skal ikke have noget. Hun skal ikke have nogen gaver. Altså, og så gør de det alligevel. Hun har ondt i maven. Fordi hun ikke har spist noget i 2 døgn. Hun har spist ikke noget siden onsdag. Onsdag eftermiddag over i børnehaven. Så har der været problemer lige siden hun kom hjem. Hun sidder og laver sådan en bevægelse. Bitte små bevægelser med hovedet. Eller sådan tykker herude. Og det er minimalistisk, men det er det, hun siger, hun vil ikke lade være. Og vi arbejder med de bitte små ting lige nu. Fordi hun skal simpelthen holde op med det der pis der. Lige nu så kører vi den her med maden, ikke? Og så bliver hun holdt lidt sådan stangen, ikke? Det der med også at få at vide, at man hele tiden skal være reserveret i hjertet, og det er det psykologen, der siger, at man skal være reserveret, og så skal man være reserveret for sit eget barn. Altså, det er sådan en unaturlig måde at være i verden på. Altså for mig, det er så unaturligt. Altså, man kunne lige så godt, du kunne lige så godt bede mig om at tale russisk, altså fra nu tale russisk, gå ind og holde et møde et eller andet sted, fordi det ligger slet ikke mig på en eller anden måde, det der med, hvordan gør man det? Chestnut. Og der er ikke forkning på. Jeg behøver ikke. Nej, du kan ikke spise til noget her. Skål. Keep an eye right now. You have to keep an eye on her because I try to ignore it a little bit. Jeg synes, du er i gang igen. Ja. Jeg synes, det er meget svarmt. Hvor spurgte du om? Tænk dig om, for du er varm. Du er i gang igen. Prøv at høre. Hvad har jeg sagt til dig? Det der, det gælder ikke. Fordi du gør det nemlig ikke.
Det er præcis som da vi spiste eftermiddagsmad. Er det ikke rigtigt? Svar, mor. Svar, mor. Jo. Der sagde du også nej til mig. Jeg har lige så set det, ikke? Marshall, vi ved jo ingenting. Det er, at du svarer nej lige nu, fordi du gerne vil have mad. Og når der så er gået et øjeblik, så svarer du ja. Det kan også, det har vi oplevet rigtig mange gange. Så det passer ikke, det du siger lige nu. Nej. Marshall. Hvor må gerne gå. Hun skulle bare gøre en tjeneste, det var at lade være. Og lave den pisse irriterende bevægelse med hovedet, som er så lille, så den næsten ikke er der, men det er det der med, at den er der inde i hende. Og det er det, der er helt problematikken med Marsha. Det er, at det er inde i. Hun vil ikke for helvede kapitulere. Hun vil ikke rette sig ind. Altså, hun er ligesom, hun er besat nogle gange. Vi har virkelig snakket om, at hun er blevet hypnotiseret. From down there, altså. Så hun kommer herop og simpelthen ikke laver andet end ballade. Altså, er det simpelthen, det virker så absurd, så man tænker, er der nogen, der har sagt til hende, du skal bare fortsætte det der show, fordi så er du helt sikker på, at du ryger tilbage. Altså, hvor fanden foregår? Altså, hvorfor fanden er hun så problematisk? Altså, det er så trist. Ja, det kan næsten ikke være mere trist. Det går ondt helt ind i hjertet på mig. Det er så trist, synes jeg. Ja. Ja, men jeg ringer til dig, fordi at, jeg bliver nødt til at fortælle dig helt, hvordan tingene foregår. Vi har den 27. august været i familiecentret hos Hanne Thorup og bedt om, at Marsha bliver anbragt et andet sted uden for hjemmet. Det er ikke for sjov, vel? Og det er ikke for sjov at få, hvad kan man sige, lad os være rigtig frække. Man kan følge den vidt, ikke? Altså, helt ærligt. Og hvad hedder det? Og jeg har vildt hende fra dag i dag. Der kommer noget kl. 10.06 også, så det kan være Der kommer, det kan være, det stopper, og så kommer noget andet, ikke fordi det slutter. Ja. Vi kommer herned igen, vi sætter os lige ned og snakker med Marshall. Jeg sagde til dig forleden, at du ikke skulle til Nina og Erik, men det skal du alligevel. Det skal du i morgen. Og du skal være der rigtig længe. Du skal være der i hvert fald 2 uger. Det er to fredage. Og når du har været der, så skal du ud til en ny familie at bo. Dem kender vi ikke endnu. Nej. Og det er sådan her, at du får ikke nogen ny mor. Og du får heller ikke nogen ny far. Far og mig, vi er stadig din mor og far. Og du kommer også på besøg her nogle gange. Jeg synes ikke, at det har gået sådan rigtig nemt her i familien. Nej. Jeg synes ikke, det er sådan, du har haft det svært her, vi har haft det svært. Så vi synes, det er den bedste løsning, at du skal bo et andet sted. Du skal ikke have nogen ny mor. Nej. Det skal i hvert fald ikke.